Der må man ikke godt finde ud af at svømme, ja. Din joke! Dominik, har du ikke været i bad i dag? Nej, da jeg ikke har tid til at gå i bad. Ikke min problem, ikke mig, der lugter mig, ja. Vi for helvede, Dominik. Kom her, ja. Kom. Ja, undskyld, kan du ikke lige vente på din kammerat, så han ikke kan ned? Åh, for helvede! Åh, for helvede, ja. Ja, okay, det var mig, det var mig selv, der faldt af. Jeg fik lige sat, jeg fik, det var okay, jeg fik lige sat den i forkert gear. Det var mig, der er dumme med. Det kan godt ske, at vi lige skal have Dominik ud af den der bil der. Hvor du er min engel, engel, engel. For det evigt, for det evigt, for det evigt. Jeg knæbber, jeg knæbber, jeg knæbber. Kun med dig, min sjæl. Hvor du er min engel, engel, engel. For evigt, for evigt, for evigt. Jeg knæbber, jeg knæbber, jeg knæbber. Kun med dig. Michel. Hvad du synes om min sang, ja? Nej. Du er ikke bestemme, om jeg lukker min mund. Der er den bil, der står lige der, eller hvad? Jeg er i den bil derovre, ja. Nej, så stop. Hvorfor du står her? Du er sur kost, ja? Måske du går ud og fejrer et andet sted, ja? Ja, jeg er en sur kost, fordi du skal blande dig i, hvem der er, jeg snakker med, altså. Har du et problem, eller hvad? Du kigger, hvad jeg peger på, ja. Det er flis til dig, ja. Der er flis herovre, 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 herovre. Nej, jeg har sgu ikke nogen fliser her. Der er flis alle steder, ja, til dig, ja. Så du måske bare finde en anden flise. Ja, ja, det er fint. Det er fint, du. Oh! Jens! Jens! Det må man sige. Det er mit ansigt, det har sådan en hyldende effekt på folk. Det er ikke rigtigt. Du lige vent, må få for dig. Ja, du må få for dig komme, jeg glemmer dig! Hvad fanden sker der? Fufu! Ja, der var kom flyvende kebab, ja. Nej. Der kom flyvende kebab, ja. Nej. Kom, jeg griber dig, ja. Kom. Jeg griber dig, ja. Du griber mig nu, ja. Ja, jeg griber dig. Mig, ja. Ja, jeg griber dig. Okay. Åh, snydt, ja. Hvorfor du op, din idiot? Det der, ja. Du bolde den der nu, ja. Wow, nej, du for er helvede. Nej, er for helvede. Jeg synes måske... Det er for helvede. Bare fordi du ikke er fra Danmark, så er du bolde din datter, ja. Hvad fanden du laver det med Mofu? Mofu, nu er du gået væk igen, ja. Okay, oh. Hej på dig. Jeg hedder Mofu. Jeg bolder min datter, ja. Ja, se mig. Ja, jeg er ulækker, ja. Videre. Niklas Bindner. Han skal skider. La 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 la. Hvad du synes? Han er pisko på. jeg er ikke ved for fanden, jeg er bare for videre. Okay, du er ærlig nu. Du siger hvad det er. For helvede! Hvorfor bliver han ved med at slå igen? Du er ikke tør. Donald i din bil. Ja, kig Donald. Donald, ja. Det er Donald, ja. Donald, ja. Ja, igen. Hurtigt for evigt. Du er godt. Skynd dig, ja. Donald, ja. Ikke tør. Hvad? Hvor er det? Se fugl, ja. Se, der er en fugl der, ja. Se fugl. Åh, der er Donald for fanden. Der er Donald for fanden. Åh, stor Donald i bagagerummet. Se, stor fugl, ja. Er den der, I snakker om? Ja, den der fugl, ja. Du ligger lidt tættere på den fugl, ja. Måske du ligger lidt tættere på, ja. Ja. Ja, du ligger tættere på, ja. Ja, det er nu, det er Victor. Du skynder dig, ja. En gang til. Hvorfor skriger han? Han har ondt i hovedet for fanden.
Du hast den Dick. Yeah. Ej, du er så meget bøsse, du er med den lille der. Bøsse show. Du har lige kæft med nu. Hurt. I know you smell the perfume, the makeup on his shirt. For fanden. Dominik, jeg er forresten der spansk. Du gerne vil se, ja? Tyse dreng. Oh! For helvede, hvorfor du sparker mig i ansigt? Bliv lige her, du skal lige køre bilen her. Torsten, det bedste. Bliv her. Vi ses, for helvede. Sæt bag, kør i bil. Måske er det bedst, vi kører væk nu. Hvorfor er du ligget her nu?